til også at omfatte udlændinge, så de kan købe fleksboliger, altså oprindelige helårsboliger i Danmark. Selve fleksboligordningen trådte i kraft den 1. maj, og det betyder, at købere af helårshus nu kan søge om at få huset godkendt som sommerhus og helårsbolig på samme tid. Det er en fleksibilitet, der kan være med til at øge salget af huse her i området. Og det er godt. Vi i Business Lolland-Falster har været meget aktive i at promote den lov. Men vi så gerne, at ordningen gik endnu længere. Hvorfor ikke sælge disse fleksboliger til udlændinge? Hvad med tyskere, der gerne vil have en ødegård i Danmark? Det bliver mere aktuelt end nogensinde, når Danmark bliver landfast med resten af Europa i 2021, når forbindelsen over Femern er færdig. Vi fejrer i dag demokratiet, og det gør vi, fordi det er grundstenen i vores styre, vores folkestyre. Jeg tør næsten sige, at vi har hjemmetaget demokratiet for givet, men jeg er ikke sikker på, at vi kan blive ved med at gøre det. Valgdeltagelsen, især til kommunalvalgene, er generelt faldende. Og siden 1978 er valgdeltagelsen i kommunevalget faldet med knap 7,5%, og ved kommunevalget i 2009 var det kun 2/3, der deltog i kommunevalget. Og jeg kan løfte her sløret for en nyhed, som ikke er særlig god, nemlig at valgdeltagelsen i Lolland Kommune kun var på 64,4%, hvilket var 1,5% under landsgennemsnittet. I Danmark havde vi næppe forestillet os, at vi nogensinde ville komme til at skulle opfordre folk til at stemme. Men vi er der nu. Skal vi sikre demokratiet, skal vi også sikre valgdeltagelsen. Ikke bare ved folketingsvalg, men også ved kommunevalg og europaparlamentsvalg. Vi kan altså ikke konkludere, at vores demokrati er en selvfølge. Det kræver engagement og deltagelse fra befolkningen, og hvis det ikke er der, må vi opfordre til deltagelsen. For nogle grupper er deltagelsen i demokratiet overhovedet ikke til stede. Det gælder især de unge førstegangsvælgere, danskere med anden etnisk baggrund og socialt udsatte. Det er kun 1/3 af dem, der stemmer ved valget. Vi er så heldige, at vi her i området har en ambassadør for vores egen Lolland Falster. Og i den gruppe, der sidder Lisbeth Thorning, og mange af jer kender hende og hendes historie. Og i sit daglige virke tager hun hånd om nogle af disse grupper. Lige nu har hun startet et projekt sammen med Danmarks Radio og Business Lolland Falster, der har til formål at øge valgdeltagelsen blandt socialt udsatte. Vi støtter projekter som dette, fordi det er med til at bevare og styrke demokratiets største forudsætning, nemlig vores befolknings deltagelse. En anden forudsætning for demokratiet, og i øvrigt for vores erhvervsliv hernede, er kommunikation. Det gælder både den gammeldags, men meget effektive form for kommunikation, det personlige møde og samtalen, og så den, som masser af unge bruger også mens de spiser, internet og mobiltelefoner. Den finder sted via internettet, og det hedder internettet, det er ikke internet. Det er et, der er for os alle sammen. Det personlige møde og samtalen er muligt, hvis infrastruktur er indrettet, så det er nemt og lige til for mennesker at mødes. Og som det kommer til at se ud i 2021, så er det på Lolland Falster nemt at komme til. En time fra København. Men vi har et problem, og Marie-Louise kom ind på det. Vi skal have en station i Holeby. På Business Lolland Falster arbejder vi med alle de påvirkningsmetoder, vi overhovedet kan, for at få etableret en station i Holeby, der vil gøre underværker for området. Undersøgelser viser, at der er områder med trafikale knudepunkter, og en station er et trafikalt knudepunkt, så er der vækst. Vi arbejder derfor i Business Lolland Falster på at fastholde Folketinget på at etablere en station ved Holeby. Og vi har heldigvis erfaringer fra andre tunnelbyggerier, der viser, at væksten opstår, hvor der er station. For en måneds tid siden var jeg på studietur i Calais, og det var en fantastisk oplevelse og en stor øjenåbner. Vi lærte meget om, hvad man skulle og hvad man ikke skulle gøre. Og det sidste er mindst lige så vigtigt som det første. Og der er stor forskel på, hvordan man har brugt forbindelsen mellem England og Frankrig i Dover og Calais. I Dover var der stor aktivitet under selve byggeriet, men byen udnyttede ikke de muligheder, der opstod som konsekvens af de store anlægsarbejder. Det gjorde Calais, og det lykkedes byen at forvente udvikling i en sådan grad, at der nu er etableret en filial af Louvre i Calais. Men der er også en station i Calais. Ingen politikere troede på stationen, så den blev etableret uden for Calais by på en mark. Og vi var ude at se den, Marie-Louise var med. Og jeg vil fortælle jer, at biler holdt parkeret alle mulige og umulige steder, for stationen var rigtig, rigtig meget god. Vi skal have en station
i Holeby. En anden form for vækst, vi også arbejder med i Business Lolland-Falster, handler om væksten, der kommer fra vores landbrug. En tredjedel af vores erhverv hernede, det er landbrug, fødevare. Og mens jeg står her og taler, er der faktisk folk, der lige nu i Business Lolland-Falster arbejder på at få etableret en butik for vores lokale råvarer og fødevarer i torvehallerne inde på Israels Plads i København. Og vi har et møde om det på torsdag med nogle af de store producenter, og vi håber meget, at vi får lokal tilslutning til, at vi kan få etableret en forretningsmodel, hvor vi kan vise alle vores fantastiske produkter hernede fra. En ting er at vise med København, vi skal også vise dem lokalt. Og derfor er vi også glade for at kunne sige, at vi i et samarbejde med Coop og alle deres 14 butikker på Lolland Falster har startet arbejdet med at få etableret en art grossistvirksomhed for alle de lokale fødevareproducenter, hvor de kan aflevere deres produkter, og vi sørger så for i det her grossistvirksomhed, som er et samarbejde, der kommer til at inkludere Saxenhøj, at varerne kommer ud i Coop-butikkerne på særlige pladser, og der bliver torvedage med lokale fødevarer, så alle vores turister kan lære de fantastiske historier om vores gode varer. Tanken er også, at